misforståelse, fordi kvinder tror, at mænd kan nogle ting, som vi ikke kan. Så lad bare lige mig sige det på forhånd. Prøv at høre her, der findes ingen mænd i verden, der kan danse. Bare så der er nogle sure miner senere. Jamen det kan vi ikke. For mænd, der danser, det findes kun på film, der løs. Som et stjernedrys. Og lander så blødt som et kys. Det er rigtig klart. Brøndby har været med til Blue Stars sidste koncert. Jeg har det sådan lidt ved modet, fordi jeg synes, Blue Stars det er måske ikke verdens bedste band, men det er verdens bedste underholder. Og nu stopper de, og det er mine venner. Jeg synes, det er træls, at vi ikke kan mødes på den måde, at de drikker nogle bajer, når de har pause, og I jubler, når de spiller. Det eneste, jeg kan sige til dem, det er held og lykke alle tre. Og jeg håber, I har nydt det, I har været igennem, og I får et godt liv med det, I skal igennem fremover. Det er et overstået kapitel. Ja, det er jo fordi, jeg har hørt, at der har været stor interesse omkring Movies tekst. Altså, ja, og røvfilmen. Og så jeg kommer lige en lille smagsprøve nu. Kommer den? Jamen, jeg kan fortælle så meget, så Blue Star, det er simpelthen mit livs dansorkester. Det har været fantastiske 13, 14 og 15 år, vi har været igennem, og sammen med min bedste ven har vi opnået det maksimale inden for dansorkester. Og jeg tror, det er hvor vi stopper i dag, men man ved jo aldrig, hvad der sker i fremtiden, så knæk og bræk. Det har været den fedeste aften. Det har været rigtig godt, og det er skide synd, I stopper. I burde fortsætte. Ja, vi synger, kom så! Sing en fest, vi har haft nu i nat. Kom så! Rockerne sprang, og alle festede og sang, og der var jul. Tak for i aften, mine damer og herrer! Det er for vildt! Tak for i dag!